Det er lidt sjovt for mig at være lige her, fordi det var her, hvor Naum Konevski, dobbeltmorderen fra Femøren, boede. Før det hele gik galt, der boede han deroppe på anden sal, og det er et sted, han tit fortæller om, for der boede han med sin kone og sine børn, og dengang var alting godt, som han siger. Men altså, det var også der, hvor han var involveret i en mindre kendt sag, der går forud for dobbeltdrabssagen, en voldtægtssag, hvor han faktisk endte med at blive dømt, men senere blev frifundet. Og så skulle man jo tro, at han var lettet over det, men sådan er det ikke i Konevskis tilfælde. Faktisk går der en lige linje fra den frifindelse, og så til han 3 år senere begår dobbeltdrabet på Femøren. Og det er noget, du kan høre mere om i det her andet afsnit af podcasten Danmarks Farligste Fange.